Det gør det nemmere. Hvad er det første, vi har? Vi har nogle besætning. Sen havde vi noget slagteri. Sen havde vi, hvad kalder vi det? Produktionsvirksomhed. Sen havde vi detalj. Og så privat. Køkken. Det er de 4 kasser, vi har. Nu skal vi stille og roligt regne ud, hvad eksponeringen er, når vi spiser vores fødevarer. Vi skal gøre det numerisk, det vil sige med tal, og det betyder, at vi skal arbejde det, som hedder kvantitative modeller. Okay? Har I skrevet de her ting ind? Ja. Godt. Ja. Nej, ikke nu. Nej, så to skal vi minutter lidt mere. tid her. 2 minutter? Ikke så hurtigt. Nej, det er fint. Altså, vi er ikke alle, der er ninja, vel, altså. Det er derfor, jeg spørger. Kan du ikke forklare den der klamme imens, eller vise den? Hvis du lige Den der. Ja. Du skal bare vælge insert, og så shapes. Så kan du finde alt sjovt spændende der. Og den hedder nok på dansk indsæt former eller et eller andet. Og så vælger man den der klamme der. Og det kan være, at jeg rykker meget rundt i det her regneark undervejs, ikke? Det må man tåle. For lave risiko på det er meget iterativt, og man prøver sig lidt frem, og tilføjer lidt, og sletter lidt, og så videre. Og det her regneark skal jeg nok sende til Tino, I skal nok få det bag. Det kan jeg bruge til inspiration. Er vi der? Er der nogen, der ikke er klar? Nej, mit regneark strækker. Ja, okay, så skal du ikke bruge tid på det. Så må du bare kigge hos mig. Leon. Ja, godt. Jeg starter, og så må I prøve at hænge lidt på. Vi ser, nu har vi i kolonne D, har vi så de forskellige kasser i vores pathway. Og det der kan ske, det kan ændre sig i prævalens, og det kan ændre sig i koncentration. Og det skal vi så holde styr på nu. Hele vejen igennem. Så vi i sidste ende ved, hvad sandsynligt er det, at vores servering, vores portion er kontamineret, og hvis den er kontamineret, hvad er så koncentration? Så, vi starter nu her. Nu skal jeg bare åbne min motor her igen. Godt. Hvis vi siger nu besætningen, der, så siger vi, at 10% af besætningen er inficeret. Så prævalensen på besætningsniveau er 0,1. Det er 0,1. Jeg regner altid med proportionen, for ellers kan jeg ikke regne på det, så at sige. Ikke? Så 0,1 er det samme som 10%. Det er besætning. Ikke? Og dyr i inficeret besætning. Ikke? Det er i de besætninger, som inficerer, hvor mange dyr inficerer. Det siger, det er 20%. Okay. Det forstår jeg ikke. Jo, du har Hvorfor har du 10% og 20%? Jo, 10% af vores besætning. Vi tager salmonella i svin. Det er meget godt at arbejde på. Vi lader sige os 10% af de danske slagtsvinsbesætninger inficerer med salmonella. I de 10%, så i hver enkelt besætning er 20% inficerer med salmonella. Yes. Okay? Ja. Koncentration, salmonella er i tarmen, så koncentration er ikke så interessant, så langt til dyrene er levende. Så kan vi sætte en minus ved, eller intet, så at sige.
så bliver de sendt til slagt. Hvor mange dyr er inficeret, når man modtager dem til slagt? Det kan man regne ud. Det er lige med antal besætninger, som er inficeret, eller proportion, gange antal dyr inficerede besætninger, der er inficeret. Så nu gør vi en beregning, hvor vi finder ud af, hvor mange af de dyr, der bliver sendt til slagt i Danmark, de er inficeret med salmonella. Det afhænger af, hvor mange besætninger der er inficeret, og hvor mange dyr i de besætninger, som er inficeret, der er inficeret. Det er så 2%. Okay? Så har vi på slagterilinjen. Hvad var det, der sket på slagterilinjen? Skal grisen skæres ud i stykker? Ja, og hvad sker der, når vi skærer den gris der? Den skal også dø. Ja, det går ret nemt. Hvad er det, der sker på slagteriet? Der var en dame, som sagde det på. Kontaminering, ja. Kontaminering på slagterilinjen. Okay. Så antager vi, at en inficeret gris kontaminerer 3 grise. Okay. Så vi ser kontamineringsfaktor, kan vi kalde den. Hvor mange, for hver enkelt inficeret gris, hvor mange slagtekropper blev kontamineret med faces fra den gris. Hvis vi siger, det er 3, så hver enkelt gris, der kommer til slagteriet og inficerer med salmonella, kontaminerer i alt 3 slagtekropper. Okay. Er det bare noget fiktivt, eller? Det er noget, jeg ved lige nu. Okay. Det er bare på at sætte tal ind. Ja. Okay. Så kan vi jo så regne ud inficerede slagtekropper, der forlader slagteri. Hvordan regner vi den ud? Hvad er sandsynligheden for, at den slagtekrop er inficeret, når den forlader slagteriet? Skal vi gange inficerede dyr til slagtning med 3? Yes. Så har vi altså 6%. Og det svarer til, kan I se tavlen? Det kan I ikke? Lidt. Jo, tavlen. Ja. I faktisk beregner den stigning i prævalensen, der er i slagteprocessen, for vi har en kontaminering. Så på tavlen lige før, der beskrev vi det med en kurve, kvalitativt. Nu er over en model, og beregner det numerisk, det vil sige kvantitativt. Så vi sætter tal på vores stigning i kontaminering. Okay. Det var godt. Nu flytter jeg lidt her. Går vi past, og så går vi lidt mere plads. Ups. Og så går vi op, og så gør dem her bold. For vi skal kunne finde ud af hvor vi er i processen her. Ikke? Sådan. Okay. En anden ting, jeg også plejer at gøre, det er at sætte farver på de her ting. Det gør vi bagefter. Okay, så nu ved vi, eller vores model fortæller os, at 6% af slagtekroppen er inficeret med salmonella, når de forlader slagteriet. Er det det eneste, der er interessant, når slagtekroppen er forladet slagteriet? Hvad med herovre? Koncentrationen er vel også spændende. Ja, den er meget afgørende, ikke? For jo mere der er af, desto mere bliver vi eksponeret for, ikke? Så vi skal have CFU per gram, for eksempel. Og den lad os sige, den er i gennemsnit i de her inficerede slagtekropper, så er den 25 CFU per gram. Det er jo så bare noget, jeg ved. Det kan man gå ud og finde litteratur på, lave studier osv. Men nu ved vi faktisk, at når slagtekroppen forlader slagteriet,
så er det 6% sandsynligt, at den er inficeret eller kontamineret med salmonella, og hvis den er koncentrationen 25%, eller 25 CFU per gram. Okay? Nu går vi videre til produktionsvirksomhed. Skal vi se, hvad vi havde sagt her. Der mente vi, at der var en videre krydskontaminering. Det er en kort proces. Og for at gøre det lidt enkelt i vores beregning her, bare flytte den der, så siger vi, at vi har noget varmebehandling. Nej, det har vi ikke. Undskyld, nu ruder jeg i det. Undskyld, jeg skal længere ned. Vi går videre til vores produktionsvirksomhed, hvor vi tager vores slagtekrop, skærer den op i mindre stykker og pakker den ned i en pakke, som sendes ud til detaljet. Hvad kan der ske på produktionsvirksomheden? Kontaminering. Ja, vi har kontaminering igen. Og vi ser, at den er nu faktisk 4. Så for hver enkelt kontamineret kødstykke, der kommer ind, kommer der 4 kontaminerede kødstykker ud. Okay? Så skriver vi her. Nu må jeg bare gøre lidt sådan her. Kontaminerede kødstykker, som forlader produktionsvirksomheden. Det bliver så den der. Det inficerede slagtekorper, der forlader slagteriet og kommer ind i produktionsvirksomheden. Og så har vi videre kontaminering ind i produktionsvirksomheden. Så det bliver gange 4. Så 0,24, det vil sige 4% af vores kødstykker, er nu kontamineret med salmonella. Sig det lige igen. Du skal lige sige det igen. Ja, det betyder, at når vi har 6% af vores kødstykker, vi køber ind til produktionsvirksomheden, er kontamineret. Så er der et krydskontaminering ind i produktionsvirksomheden, for vi har nogle opskæringer, vi har nogle, at kødstykkerne kommer i kontakt med hinanden. Så for hver enkelt kontamineret kødstykke, der kommer ind, kommer der 4 kontaminerede kødstykker ud. Okay? Det betyder, at vi skal multiplicere 0,06. Altså celle H17 skal multipliceres med celle H24. Så får vi proportionen af kødstykker, der forlader produktionsvirksomheden. Modtaget. Yes. Funker. Jeg bare rykker lidt her, så får vi plads. Hvad sker der herover så? Det var prævalensen. Hvad sker der med koncentration? Vi ved, at hvad er det, der sker ved krydskontaminering egentlig med bakterierne? Hvad er det, der sker? Rent biologisk. Hvad er det, der sker i virkeligheden? Ja, undskyld. Vi flytter bakterierne, måske? Ja, vi flytter bakterierne rundt mellem kødstykkerne, ikke? Det gør vi. Det er simpelthen det, man gør. Man flytter dem rundt. Og man har jo 6% af kødstykkerne, der kommer ind, og hvis de kommer med 25 CFU per gram. Så når man laver de her beregninger, skal man tit lave nogle antagelser for at gøre det lidt nemmere for sig selv. Så kan man jo antage, at de der 25 CFU per gram, de bliver så ligeligt fordelt mellem de kødstykker, ikke? Som bliver kontamineret. Så det er jo så 4. Og så skal man dele de der 25 med 4. Så siger man, at vi har 25 CFU per gram. De bliver så delt ud på 4 kødstykker nu. Det betyder så, at gennemsnitskoncentrationen må være lavere. For der sker jo ikke nogen vækst, så vi kan jo ikke få flere bakterier. Så jeg får flere kontaminerede kødstykker, men koncentrationen bliver lavere. Det er en fortyndingseffekt, simpelthen.
Hvis man arbejder med flydende fødevarer, type mælk, så er det jo altid en fortyndingseffekt, når vi hælder mælk sammen. Og det er samme med kød og alle typer af krydskontaminering. Og sker det. Man fortynder det. Så vores aktiviteter i produktionsvirksomhed, den gav både en højere prævalens og en lidt lavere koncentration. Okay. Hvad sker nu? Nu skal vi lægge den ud i detaljet. Hvad kan der ske? Vi skal opbevare den, ikke? I 10 dage. Der stiger CFU'en. Ja, der stiger den, ikke? Den er pakket ind i plastikbakker. Hvad sker der med prævalensen? Uændret. Den er uændret. Nu flytter jeg min præg. Så prævalens skriver jeg her. Kød, ja. Købes af konsument. Prævalensen er uændret. Den er lige med 24%. Der sker ikke noget. Prævalensen er den samme. Hvad sker der med CFU'en? Det kommer jo an på, hvordan... Ja. Den vil stige. Også hvis vi opbevarer den i en kølig temperatur, så vil den jo snige sig opad. Nu ved jeg ikke, har I snakket om prædiktive modeller? Jeg har ikke, Tine, vel? Ikke i dag. Nej, ikke i dag. Det kommer senere hen, ikke? Og på tidligere har vi haft noget. Har I haft prædiktive modeller i det her kursus? Nej. Nej. Har I regnet med prædiktive modeller? Ja, vi har det i det modul, der hedder forarbejdning og fødevarer. Eller noget. Jeg tror ikke os alle sammen, der har haft det. Nej. Nej. Ja. Vi kører opbevaring i 10 dage, og så siger vi, antal bakterier stiger med faktor 10. Okay. Så hvis der er opbevaring i 10 dage, så stiger det med faktor 10. Hvor mange CFU har vi så per gram, når det forlader detaljet? 62,5. Ja, det er rigtigt. Vi har det tal ganger faktoren her. CFU per gang. Så detaljet, der sker ingen ændring af prævalens, ligesom vi havde i vores tavle eksempel her, men vi har en vækst. Og nu har vi gjort det meget simpelt. Vi siger bare, at den vækster med faktor 10. Okay, så kommer det hjem i det private køkken. Okay. Så skriver vi her, sandsynlighed for at kødstykke er kontamineret. Hvad er det? 0,24. Ja, det er samme som den cellen her. Og det er utroligt vigtigt, at man henviser til cellerne og ikke skriver 0,24 ind. Og det kommer lidt tilbage til den diskussion, vi havde før, at vi kan sjældent komme af med alle bakterier. Okay? Vi skal lave en varmebehandling. Så i privat køkken, der laver vi en varmebehandling. Hvad sker der med antal CFU? Hvis vi varmebehandler? Den reduceres. Ja, det gør den. Nu gør vi det igen enkelt her. Reduktion ved varmebehandling er minus 2 log. Det er for mig meget enkelt, men jeg ved, log det er noget rod for mange. Hvis man har 2 logs reduktion, hvor meget er det i procent? Vi starter med en 10 log reduktion. Hvad er det i procent? 90%. Det er rigtigt. En logs reduktion er 90% af det, der er. 2 logs reduktion, hvor meget er det så? 99. Ja, det er 99. Jeg er bare nødt til at tage et telefonsamtale af mindste unge, der ringer. Vi tager 2 minutters pause. Hej det, pappa. Hej.
Ja, i dag. I dag. Ja, men det kan du godt. Ja, det kan du godt. Ja, det er fint nok. Ja, fint. Kom med dig til. Det lyder godt. Ja, absolut. Okay. Hej. Vi tager det selv, okay? Jeg ved ikke, hvor hun tager du? Nej, nu kan jeg stå på mål. Det kan du godt. Hvis du styrer dig, ikke? Okay? Jeg er nødt til at gå nu. Okay, hej. Jeg er tilbage igen. Undskyld for det. Så fik den lidt tid til at udfylde regnearket. Nå, men vi har en two-lux-reduktion. Er I med på den? Yes. Yes. Ja. Hvad skal vi så skrive her? Så skriver jeg her koncentration efter varmebehandling. Kan du scrolle lidt op? Skal jeg scrolle op? Sådan. Er det bedre? Nej, skrue op eller scrolle op? Ja tak. Ja tak, det er fint. Ja, det er fint. Det er rigtigt. Sådan, ikke? Så det vi er interesseret af, det er jo at vide, hvor meget har vi efter varmebehandling. Ikke? Så vi har minus 2 log her. I den celle. Minus 2 log. Ikke? Ja. Hvad skal vi skrive i den cellen her efter varmebehandling? Nu skal vi trække minus 2 log fra vores koncentration, som var 62,5. Hvordan går vi det? 99% er 62,5 CFU per gram. Mm-hmm. Er det hvad vi har tilbage, eller hvor meget vi fjerner? Hvor meget vi fjerner. Hvor meget vi Er vi interesseret, hvad er vi mest interesseret af, hvor meget vi har tilbage, eller hvor meget vi fjerner? Hvor meget vi har tilbage? Rigtigt. Vi skal i gang med 0,1, ikke? Det kan man gøre. Man kan i gang med 0,01. Sådan. Bum. Så har vi så meget tilbage. CFU per gang. Okay. Man kan også gøre på en anden måde. Den går herud. Man kan tage log 10 på den der. Minus de der. Minus 2 log, ikke? Det er faktisk et plus her. Så jeg har sat minus 2, ikke? Så jeg kan vende hele over i log-regning. Så har jeg så mange logs tilbage. Og så tager jeg 10 opløb, men I skal ikke panikke endnu. Så får jeg samme svar. Og det er noget, I kommer til længere frem og regne i logs. For der er mange reduktionsmetoder, som bliver målt i log-reduktioner. Kan du prøve at gøre det en gang til lidt langsommere? Ja, det man gør typisk, når man regner på mikroorganismer, det er, at man tager koncentrationen over i log. Så det jeg gør her, jeg tager bare log 10 på koncentrationen. Log 10 på koncentrationen, som er 62,5. Og så minus min reduktion her på 2 log, ikke? Og der har jeg skrevet minus 2, så må jeg skrive plus der. Hvis jeg gør det, så får jeg minus 0,2. Og så tager jeg 10 opløft med det, så får jeg samme resultat. Det er bare, I behøver ikke gøre det nu. Det er bare, I skal være klar over, at længere frem i kursus, så bliver I mange af jer er nødt til at arbejde med log-reduktioner og på log-skaler, når vi kommer til koncentrationsberegninger. Hvad står der i cellen P44? Der står 10 opløft med P43. Der tager jeg den tilbage igen. Der er antilogger. Hvordan laver du den? 10 hat. Hat? Og det afhænger, hvad der er for nogle computer, hvordan den kommer til at ja, okay. ja. Jeg vil bare gøre jer opmærksom på det nu, at koncentrationer bliver tit håndteret i log-skala, for så kan man bare tage plus og minus. Okay. Så nu har vi faktisk,
Den jeg laver gul der, og den jeg laver gul der. Det her er faktisk sandsynligheden, hvis nu spiser et kødstykke af det her produkt her, så er sandsynligheden for, at du bliver eksponeret for salmonella 0,24, altså 24%. Og hvis du gør det, så er koncentrationen 0,625 CFU per gram. Nu har vi næsten svaret på eksponeringen. Der er en sidste lille ting, vi skal have fat på. Hvad er det? Portionsstørrelse. Ja, rigtigt. Hvor meget spiser vi? 100 gram. Okay, så går vi bare ud og tager 100 gram her. Så eksponering. Eksponeringssandsynligheden har vi her. Bum. Det var den. Og hvad skal vi skrive her? Eksponering gange 100 gram. Ja, for det var jo... Vi skal have det på det hele, vi spiser. Ja. Ikke per gram. Vi spiser ikke 1 gram. Vi spiser jo hele portioner. Så det er CFU per portion. Nu har jeg faktisk lavet min beregning. Nu har jeg lavet min eksponeringsberegning. Det her, det er, hvad vores model fortæller os. I 24% af tilfældene bliver jeg eksponeret, og når jeg bliver eksponeret, så bliver jeg eksponeret for 62,5 CFU per gram. CFU per portion. Det er outcomet for en eksponeringsvurdering. Det fortæller, hvor meget er det konsumenten bliver eksponeret for. Og hvor meget skal der så til for at blive syg? Ja, det kommer vi tilbage efter. Nej. Men det her, det er eksponeringsvurdering. Og vi skal nok lige om lidt regne videre til, hvor mange som bliver syge. Nej. Det vil sige, det er en ekstremt forsimplet model, det her. Hvor vi bare har kontamineringsfaktor på 4 og 3. Vi har sagt, at varmebehandling giver en reduktion på 2 log og så videre. Det er meget deterministisk. Det er meget bestemt, så at sige. Ikke? Nu ved vi, at kontaminering den er meget mere avanceret, det der sker på slagtlinjen. Og der findes små modeller, der kan beskrive det. Sammen med varmebehandling, det kan man beskrive i en prædiktiv model. Eller hvor meget en bakterie vokser under opbevaring, det kan man også beskrive i en prædiktiv model. Alt det kan man tage med ind i den her beregning. Og hele tiden bare step for step beregne, hvor meget, eller hvad sker der med min bakterie i fødevaren. Helt frem til konsumenten. Er der spørgsmål til det? Kalder man den der eksponering noget, altså ligesom man siger CFU per gram eller per portion og så videre, kalder man den et eller andet? Siger man bare 24% prævalens eller sandsynlighed eller? Ja, hvad siger man? Kom on, du tager et sats. Sandsynlighed. Ja, det gør man. Okay. Der er 24% sandsynlighed, at du bliver eksponeret, hvis du spiser den her produkt. Og hvis du bliver eksponeret, så bliver du eksponeret til 62,5. Og det er jo givet den model her, vi har lavet her lige nu. Er det virkelighed? Er det sandhed? En model? Ja, er det sandhed? Nej. Nej, det er det ikke. Hvorfor laver vi modeller så? For giver os... Fordi vi ikke kender sandheden. Og giver os en pejling. Det giver os en pejling, ja. Det giver os en idé om, hvad der foregår, ikke? Det er en ting. Hvad kan vi mere lave i det her modeller længere frem, tror jeg? Hvis vi nu er usikre, hvad kan vi gøre? Vi kan jo efterprøve den. Så Ja, det vil blive dyrt. Det vil blive dyrt, hvis du skal ud og samle prøver alle steder. Du kunne efterprøve dem, eller du kunne opdatere modellen, hvis du fandt bedre data og så videre. Kunne vi indarbejde usikkerheder?
Ja. Hvordan kunne vi gøre det? Nu snakker best case, worst case. Det er der mange, som har rodet med, tror jeg. Kunne vi tænke nogle ting i den vej der? Hvis vi nu er usikre på besætningsprævalensen, for eksempel, er 0,1, hvad kunne vi gøre? Hvad kunne vi gøre, hvis vi er usikre på den prævalensen der? Var den højere måske? Ja, lad os sætte den højere. Lad os sige den er 30%. Bum. Så er vi færdige med det. Så kan vi gå ned her. Så har vi et helt andet tal hernede. Okay. Så er det 72% af tilfælde, som vi bliver eksponeret. Okay. Så vi kan med hjælp af modellen nu starte at indarbejde usikkerhed, variation osv. Det kan vi, når vi har tal på. Og det kommer man til at gøre længere frem på forskellige måder. Men når man har beskrevet den model eller en proceslinje i tal og beregningsproces, altså hvor tingene regnes igennem, så kan man bruge de her modeller til at vurdere både usikkerheder og effekten af variation. For det er jo heller ikke sådan, at slagtekroppen altid har samme koncentration. Den vil nogle gange være højere, nogle gange være lavere osv. Okay? Og i sidste ende, hvad skal vi bruge de her modeller til? Hvad skal det bruges til? Hvad vi skal gøre for at nedsætte risiko. Ja. Hvem skal bruge resultatet? Jamen, det skal vi jo bruge til at vurdere, om folk bliver syge af at spise vores produkter. Ja, og hvad skal du bruge det til? Til at vide, om jeg skal lave et eller andet procestrin, der nedbringer antallet af mikroorganismer. Rigtigt. Og kunne du også vurdere effekten af det procestrin af din kontrolforanstaltning? Kunne du det, tror du, i den her model? Ja, det tænker jeg, det kunne jeg jo putte med ind i den her model. Ja, det kunne du godt. Det kunne du faktisk godt. Vi kan jo sige, at vi får højere slagteri. Nu er det meget simpelt. Vi kan sige, at vi får højere kvalitet eller hygiejne på slagteriet. Vi gør en bedre processtyring. Vi får mindre kontaminering. Så kan vi jo sige, at dem der var 1,5 kontamineringsfaktor. Dem bliver det halve. Så får vi en ny vurdering ud. Så bliver det kun i 12% af tilfældene, at du bliver eksponeret. Ja. Okay? Og stadigvæk det samme eksponering. Okay? Så vi kan bruge de her modeller til at afprøve, hvad vil effekten være af forskellige kontrolforanstaltninger. Okay? Og det kan vi, når vi har sat tal på. Det kan vi ellers ikke. Så kan man sige, det vil nok gå ned, det vil gå ned, men vi ved ikke hvor meget. Nu kan vi faktisk sætte et mere relativt tal på. Okay? Men du skal da være stensikker på de faktorer, som vi ganger på og dividerer på, fordi ellers så kan du komme ud for at få et resultat, der er misvisende. Det er en rigtig god kommentar. Er jeg nogensinde, når du siger stensikker, hvor sikker er du så? Det ved jeg ikke. 100%. Okay, du siger du er 100% sikker. Hvordan kommer du til arbejde i dag? Eller hvordan? Du har ikke været ude og kørt bil i dag, vel? Nej. Skal du køre bil i dag? Ja. Hvor sikker er du på, at du overlever? 50%. 50%? Mm. Det er farligt. Det er ikke du kører du rigtig dårligt. Ikke? Men det er jo alle er jo stadig sikre på, at de overlever, når de ser at tage ud i en bil, ellers har de ikke gjort det. Men vi ved jo fra virkeligheden, at det er ikke 100% sikkert at køre bil. Og det er samme her. Vi er alle 100% sikre på, at de tal, vi taster ind her, er de rigtige. Men vi har jo mulighed at vurdere, hvor sikre vi er. Vi kan jo tage og sige, at vi er lidt usikre her. Jeg mener, at sandheden ligger her inden for de her intervaller. Så kan vi starte at arbejde med intervaller, og det vil vi gøre længere frem. Så jeg synes, dit spørgsmål er rigtig, rigtig godt. For du har fuldstændig ret i, at resultatet, du får ud af her modeller, afhænger udelukkende af, hvordan du skruer dine celler sammen, og hvad du skriver ind i de celler.
Altså det her Excel-sheet, ikke? Hvis jeg skriver et antal ind for et andet output. Men du kan aldrig være stensikker. Aldrig. Men det kan vi faktisk give udtryk for længere frem. Hvor sikker er du? Okay. Og det er en af de store interessante ting i risikovurdering. Du kan faktisk sætte tal på, hvor sikker du er. Hvor stor usikkerhed du har i din vurdering. Og I har snakket lidt om usikkerhed i formiddags, ikke? Vi har snakket meget om lidt. usikkerhed. Ja. Og vi kan faktisk sætte tal på de her usikkerheder. Hvor stor usikkerhed der er. Er det godt at tage hensyn til usikkerheden? Og give udtryk for det? Eller skal man bare droppe det og så sige, det gider ikke? Hvad er bedst, tror jeg? Sæt tal på. Tag det på. Man skal være ærlig, transparent med sin risikovurdering. Også transparent omkring det, vi ikke ved så meget om. Det er jo der, det bliver interessant. Hvis vi er sikre på det hele, så er det ikke noget svært. Så er det jo død nemt at tage beslutninger. Hvis du vidste, det er rigtigt sandheden hele tiden, så kunne du tage beslutninger om alt. Okay? Så kan jeg jo sige, hvis jeg vidste eksakt, hvilken fødevare, hvilken portion, der var kontamineret, så kunne jeg lade være med at spise den. Så bliver jeg ikke syg. Hvis du vidste eksakt, hvor lang tid du skal opbevare ting, for det ikke skal ske det, så kunne du bare opbevare den tid. Men der er jo ingenting, du er sikker på. Er du med på det? Jeg tror, det var Bonner, der spurgte for starten af, ikke? Var det ikke det? Jo. Jo. Men giver der mening, det vi snakker om nu? At vi aldrig kan være 100% sikre ting? Det gør det helt sikkert. Men det er ubehageligt, ikke? Det er meget ubehageligt. Nej? Men vi kan ikke se bort fra det. Vi er nødt til at give udtryk for, hvor sikre vi er, eller hvor usikre vi er. Vi må ikke ignorere usikkerhed. Hvis vi gør det, så bør vi ikke have kurser som det her i hvert fald. Okay. Jeg tror, vi tager en lille pause, og så går vi videre og spise det her og ser, hvad der sker. Så vi tager en pause på, vi starter 20 år. 20 år 2, det er om 5-6 minutter. Yes. Ja. Det er godt. Det er godt.
Og så er vi tilbage. Okay? Så kører vi på lidt heroppe på tavlen igen. Ja. Nu har vi regnet ud vores eksponering. Vi ved, hvor stor sandsynlighed det er, at vi bliver eksponeret, og vi ved, hvor meget vi bliver eksponeret for. Men det er ikke ens betydning, at vi bliver syge, hver gang vi bliver eksponeret. Og det er nu, vi skal gå over fra eksponeringsvurdering over i det, som hedder farekarakterisering og videre i risikokarakterisering. Og de to gør man i et flow. Så nu visker det her ud. Og så var der et spørgsmål lige før, som spurgte, hvor meget skal der til for at blive syg? Det må vi lige finde ud af. Okay? Bare lige skære lidt. Nu laver jeg to portioner mad her. En her, og en her. Kan I se de to? Ja. Hvilken vil I spise? I må vælge en. Hvilken vil I spise? Det vil vi ikke. Begge to. Det er lige meget. Hvilken I spiser? Eller hvad? Der er ingen salmonella i de to. Hvilken vil I spise? Den til venstre. Okay, du spiser den til venstre. Kunne du spise den til højre? Ja. Ja, der er ingen Hvis jeg var salmonella i. sulten nok. Der er ingen fare. Der er ingen risiko. For der er ingen salmonella i her, så du kan ikke blive syg af salmonella. Okay? Nu ser jeg, at der er en salmonella i her. I den der kødbollen der, det er en kødbolle. Der er en salmonella-bakterie. Hvis du nu ved det, hvilken af de to vil du spise? Hvor mange vil spise den til den her år? Det vil jeg. Det vil jeg også. Det vil jeg også. Ja, tak. Hvor mange vil spise den her år? Jeg kunne godt finde på det. Ja, det sker der vel ikke noget ved, hvis der kun er én. I lever livet farligt. Ja, ikke for én. Jamen ved vi, hvor meget der er i den anden egentlig? Der er ingenting. Der er ingenting i den der, det ved jeg. Der er ingenting, og der er en salmonella-bakterie den der. Og man gerne springe over og spise nogle af dem. Nej, du skal vælge en af dem. Hvilken vil du vælge? Yes. Er det lige meget? Eller vil du bestemt vælge en af dem? Jeg tager den uden. Du tager den her. Jeg vil sige, det er lige meget. Ja. Det er lige meget, men jeg vil tage den ud. Fange. Fange. Ja. Du er... Nu må du sige det en gang til. Det er to Tanja, der sagde. Hvilken vil du vælge? Jeg vil tage den uden. Du vil tage den uden. Hvorfor vil du gøre det? For at undgå det. Du vil faktisk undgå. Ja. For hvis der bare er en salmonella i, kan du blive syg? Ja, det vil jeg måske nok. Du skulle kunne blive syg. Det er ikke særlig sandsynligt. Det er meget usandsynligt, men det er ikke 0. Nej. Det er det herovre. Her er det 0, for der er ingen salmonella i. Så jeg har selv svaret på det. Det skal faktisk kun en til for at blive syg. Men sandsynligheden for det er ekstremt lille. Hvis jeg nu står bare, hvad sker der med sandsynligheden at blive syg, hvis antallet af bakterier stiger? Nu er der 5 bakterier i. Er det højere sandsynlighed? Ja. Ja. Okay. Hvis der er 10 i, hvad sker der med sandsynligheden for at blive syg? Bliver den højere? Er det den samme som 5, eller bliver den højere? Eller hvad sker der? Den er højere. Den er højere. Den er højere. Så vi ved faktisk, at det her antal CFU, det her er sandsynligheden for at blive syg. Der er et eller andet, at jo mere vi bliver eksponeret for, jo højere er sandsynligheden for at blive syg. Det er jo også det, vi arbejder med hele tiden. Vi prøver at reducere antallet af bakterier i vores fødevarer. På den måde reducerer vi sandsynligheden for at blive syg, og så synker risikoen. Så hver eneste bakterie, vi kan fjerne fra vores mad, reducerer risikoen for at blive syg. Nu skal vi kigge lidt på, hvor meget
den sandsynligheden ændres med antal bakterier, vi bliver eksponeret for. Og der ved vi skal lave at det ikke er lineært. Det er med sorte pinde. Vi har sandsynligheden for at blive syg. Og her har vi CFU per portion. Der ved vi, at i starten, så vi går fra 1 til 2, så dobles sandsynligheden. Så den dobles hele tiden her i starten. Så den flader lidt ud, og så går den sådan her. Der er altid, vi nærmer os 100%, når vi bliver eksponeret for rigtig meget. Hvis du bliver eksponeret for 10 millioner salmonella, så skal du nok blive syg. Okay? Men den har et forløb på den her måde. Den stiger, og så flader den ud. Okay? Det er vores dosis-respons. Vi har vores dosis hernede. Så det er dosis og respons til sygdom, så det bliver en dosis-respons. Så det er en dosis-respons-funktion. Så kommer vi lidt tilbage til, at man gerne vil have det over i log. Så hvis man kigger på dosis-responskurver, så er det typisk udtrykket i log, så man tager log på CFU her. Log CFU. Nu bliver kurvene helt anderledes, så ser man sådan her ud. Så får man en S-form. Okay? Det er bare så I er klar over, at den S-form af dosis-responskurve, det får vi, når vi har log på. Så går jeg ud fra, at I har læst den notat, som hedder dosis-respons. Og der beskriver vi jo forskellige typer af modeller, man kan bruge. Og det kan blive ganske avanceret, de her matematiske funktioner, vi bruger. Det vigtige er ikke, at I lærer de matematiske funktioner. Det vigtige er, at I forstår tanken bagom dem. Og det er, at man kan blive syg af en bakterie. Hvis du bliver eksponeret for 2 bakterier, er sandsynligheden større for at blive syg, 3 bakterier, 4 bakterier osv. Og hvis man beskriver en funktion, så får man på en logskala typisk en eller anden form for S-form. De måder, man har estimeret det her kurve på, er hovedsageligt baseret på udbudsdata, altså data for flere typer udbud, hvor vi kender fødevarene, hvor mange personer har været eksponeret for, og hvor mange der er blevet syge. Hvis man har tilstrækkeligt af den, kan man estimere en dosis-responskurve. Det er et forskningsfelt helt i sig selv, men det er noget, vi går ind og bruger i vores risikovurdering. For vi er nødt til at oversætte eksponeringen til sandsynligheden for at blive syg. Okay? Så vi finder den dosis-responskurve, der er mest relevant for vores fare. For eksempel, hvis vi arbejder med salmonella, så finder vi en dosis-responskurve for salmonella. Hvis det er listeria, så er det listeria, vi arbejder med, osv. Så finder man de dosis-responskurver, og det er en del af farekarakteriseringen. Ja. Så har vi vores farekarakterisering, det er vores dosis-respons. Vi har vores eksponeringsvurdering. Det er, hvor meget vi har i vores fødevarer, hvis vi eksponerer. Nu skal vi oversætte det. Hvad er sandsynligheden til at blive syg, hvis jeg bliver eksponeret for x antal bakterier? Og det gør vi på følgende måde. Så tager vi vores eksponeringsvurdering. Se den her. Eksponeringsvurdering. Det gav for eksempel det her. CFU per portion. Kan I se, hvad jeg skriver dernede? Ja. Det er vores eksponeringsvurdering. Det gav CFU per portion. Det var det tal her. Så har vi vores dosis-responskurve. Så går vi ind, ligesom af andre kurver, når vi går ind og aflæser. Så går vi ind og aflæser. Hvad er så sandsynligheden for at blive syg? Den var rigtig høj her. Den var 90%. Hvis vi havde fået den anden eksponering, så havde vi måske ligget hernede. Vi havde måske gjort nogle kontrolforanstaltninger af vores produktion. Vi havde måske forbedret hygiejnen. Vi havde varmebehandlet længere tid osv. Så havde vi fået den lavere eksponering.
då havde vi fået en lavere risiko for at blive syg. En lavere sandsynlighed for at blive syg. Så det vi gør, når vi bringer sammen vores eksponeringsvurdering med vores dosis-responskurve og estimerer sandsynlighed, så er det faktisk sandsynligheden for at blive syg af vores fødevarer. Og så er vi tilbage, når vi estimerer den ene dimension af risiko. Der er sandsynligheden for at blive syg af vores fødevarer. Og det er det, vi gør her med hjælp af vores eksponeringsvurdering og vores dosis-responskurve. Er I med på det? Jeg må spørge. Det er fint at spørge. Det er helt okay. Jeg vil gerne have det forklaret en gang til. Ja, det gør vi med hjælp af Excelregneren. Så det vi går tilbage til Excelregneren, skal jeg nok dele med jer. For I ser det ikke lige nu, vel? Nej. Det går her. Ja. Sådan. Nu ser Excelregneren, ikke? Jo. Så her har vi vores eksponering hernede. Nu skal vi spise det her. Så vi ved, at de 24% af vores serveringer er kontamineret, og hvis det er kontamineret 62,5 CFU per portion. Så fokuserer vi lidt. Nu skal vi se, om jeg kan få den længere ned her. Det kan jeg nu. Ja, jeg skal bare gøre noget. Så. Nu går vi over i vores dosis-respons. Så vi skriver fare, karakterisering herover. Indhold ved eksponeringsvurdering, den er vi færdige med. Nu går jeg over i min dosis-respons. Det er ikke så godt. Det er bare sådan, det er rigtigt. Og så indsætter jeg det her. Indsætter, James. Det er bare for at jeg selv skal have styr på det. Nu går vi over i vores farekarakterisering. Vi er færdige med vores eksponeringsvurdering. Så vi skal have en dosis responsfunktion. Det er selve den funktion, der beskriver sammenhænget mellem dosis og sandsynlighed for at blive syg. Er I med på den? Der har vi noget, som hedder R-værdien. Det er sandsynligheden for at blive syg af en bakterie. Den er meget, meget lav. Vi kan sige, at den for salmonella er minus, eller den er 0,001. Så der er 0,1% sandsynlighed for at blive syg, hvis du bliver eksponeret for en salmonella-bakterie. Det tal, jeg sætter ind, det er noget, jeg ved. Vi lader, som jeg ved, lige nu. Nej? Det er værdien. Det er faktisk vores dosis-responsfunktion. Så vi er færdige med det. Vi ser kender R-værdien i en binomial responsfunktion. Og det er matematisk det der, men det må I gå ind og læse den notat, som heter dosis-respons. At man har de her forskellige matematiske modeller, og i det her tilfælde arbejder jeg med en binomial responsfunktion. Og det eneste, den kræver, det er sandsynligheden for at blive syg af en bakterie. Den er givet 0,001. Nu skal jeg bringe den her funktion sammen med min eksponering. Og det må så være risikokarakterisering. Det er så næste trin, sidste trin. Så tager vi den her ned. Så nu skal vi regne sandsynligheden ud for at blive syg, hvis man bliver eksponeret. Så nu skal vi kun arbejde herover, for vi tager udgangspunkt i, at man bliver eksponeret. Okay? Den funktion her nu, og det bliver lidt teknisk, men der må I læse i notatet. Den kan skrives på følgende måde, jeg skal nok forklare for jer.
Sådan. Den funktion, jeg har skrevet ind her, det er faktisk binomial dosisrespons. Og hvis vi kigger i formen, så ser vi, at hvis eksponeringen går op, L53, det er eksponering, så bliver det tal i parentesen mindre. Det går mod 0. Ej, hvis R-værdien, det her tal, det er mindre end A. Det som står i parentesen, 1 minus L53, det er mindre end A. Det er 0,1 eller andet. Og hvis det bliver opløft med stigende antal potenser, så går det mod 0. Så ved en stigende eksponering, så går det her parentesen opløft med L47, det går mod 0, og 1 minus noget, det går mod 0, det stiger så. Hvis jeg nu trykker bare enter her, så får vi et tal her. Det er sandsynligheden for at blive syg, hvis jeg bliver eksponeret for 62,5 CFU. Hvordan var det, du opløftede? Jeg opløfter med dosis. Du ser L47 her. Det er eksponering. Hvor mange du eksponerer med. Men hvordan var det, du skrev den der opløftning? Det er hatten, og det afhænger af, hvilken computer du har. Det er min hat. Ja. Du skal finde en hat på en eller anden tast. Ja, okay. Arbejder frem til den. Men det er en meget simpel dosisresponsfunktion, jeg har her. Men den virker der. Hvis mit R, nu var det 6% her. Hvis jeg havde en mere potent bakterie, som kunne give syg, for eksempel var sandsynligt 0,1%. Nej, 0,01% du blev syg. Hvis nu hver enkelt bakterie er det højst sandsynligt for at give sygdom, hvad sker der så med sandsynligheden for at blive syg, hvis man bliver eksponeret for 62,5 CFU per proton? Bliver den højere eller lavere, hvis hver enkelt bakterie er højst sandsynligt for at give sygdom? Det bliver højere. Ja, det bliver. Den bliver 0,46. Okay. Så hver enkelt... Du er stået af, hvad det skulle sige? Ja, jeg er stået af. Ja. Og det er jeg på nummer L59. Ja. Så går vi ned på den igen. Den funktion der. Jeg tager det på tavlen. Jeg skulle spare lidt tid, men det gjorde jeg ikke. Så det på tavlen. Det er fint, du spørger. Nu så ikke den eneste, så jeg siger, at han den stod af. Det er ret sikkert. Og så går vi sådan her. Nu siger vi, at vi har et stykke mad med 3 bakterier. Der er 3 salmonella i den. Okay? Den skal vi nu spise. Og vi ved, at sandsynligheden for, at en salmonella giver sygdomme er. Det er et R-værdi, kalder vi det. Den er R. Så langt så godt, ikke? Ja. Godt. Nu spiser vi den første bakterie. Hvad er sandsynligheden for at blive syg? Den er R. Den er R, rigtigt. Okay, hvad er så sandsynligheden for at ikke blive syg? Af den bakterie? 1 minus R. Ja, rigtigt. Så står vi her nu. Nu spiser vi en bakterie til. Hvad er sandsynligheden for at blive syg af den bakterie? Den må være... Du skal være ligeglad med det her. R gange 1 minus R. Den er ligeglad med det her. Vi spiser bare den bakterie nu. Hvad er sandsynligheden for at blive syg af den? Ja. R minus 1. Og nej, så ja, er du syg igen, ikke? Yes. Hvad er sandsynligheden for at ikke blive syg af den der? 1 minus R. Og jeg kan ikke se noget. Kan du ikke se noget? Jeg kan kun... Den er helt... Ja. Bedre nu? Ja. Så står vi her og spiser vi den sidste 3. bakterie. Så kigger vi kun på den der. Hvad er sandsynligheden for at blive syg af den? R. Nej, ikke det. Hvad er så sandsynligheden for at ikke blive syg? 1 minus R. Godt. 1 minus R. Okay. Helt rigtigt. Hvis vi nu spiser 3 bakterier. Alle 3 bakterier.
Så skal jeg først regne ud, hvad er sandsynligheden for, at jeg ikke bliver syg? Hvad er det? Så skal jeg først 1 minus R der. Så er jeg klaret mig for den første bakterie. Og så er jeg sammen 1 minus R her, og 1 minus R der. Så hvad skal jeg skrive? Hvad er den samlede sandsynlighed for at være rask? 3 gange 1 minus R. Nej, ikke 3 gange, du er tæt på. 1 minus R. I tredje. Gange hvad? 3. Gange 1 minus R. Ja, så er vi 1 her. minus R i tredje. Ja, Ja, det er det ja, samme. det er med på. 1 minus R i tredje. Okay? Ja. Ja. Hvad er så sandsynligt for at blive syg? R i tredje. Ja. Nej. Det er jo... Nej. Det er jo blive syg af den der, eller den der, eller den der. Jeg kan også blive syg af de to, eller alle tre samtidig. Så hvad er den samlede sandsynlighed at blive syg? Hvis sandsynligheden for ikke blive syg, 1 minus R power med, i tredje. Det må jo være 1 minus det. Ja, det er rigtigt. Det er 1 minus R i tredje. For den totale sandsynlighed er jo 1. Ja. Bliver vi det, og så bliver vi det ikke. Enten bliver du syg, eller så bliver du ikke syg. Ja. Det er lige meget, hvor mange du bliver syg af. Ikke? Så nu kigger vi her, og så går vi tilbage til Excel. Du se, det er faktisk det, vi har skrevet ind her. Hvis nu kigger den her L59, så har vi skrevet, kigger i funktionen herop, 1 minus parentes 1 minus R, som er den der L53, power med dosis. Og i vores eksempel, så var dosis 3, ikke? Ja. Nu har vi 62,5. Så vi henviser bare til den sted. Okay? Yes. Hvis R er mindre, som det var før, ikke? Det var 0,001, så ændrer jeg bare med der, hvor de beregningen er den samme. Så bliver det 6%. 0,06. Okay. Kan jeg ikke lige prøve at se det på tavlen igen? Jeg kan godt lige se formen. Formen har du her. Den kommer her. Okay. Undgå at blive syg af hver eneste bakterie. Og hver eneste bakterie har en sandsynlighed at give sygdom på R. Så det du regner ud til starten med, det er sandsynlighed for at undgå sygdom totalt. Og det er 1 minus R gange 1 minus R gange 1 minus R gange så mange bakterier du har i fødevare. Ja. Så det er power med en dosis. Og så det er sandsynligheden for at undgå sygdom. Så må 1 minus den sandsynlighed være sandsynligheden for at blive syg. For der er kun de to mulige udfald. Syg eller rask. Og den samlede sandsynlighed for det er 1. Den samlede sandsynlighed for et udfald er altid 1. Ja. Hvis du nu kender sandsynligheden for at blive rask, altså stadigvæk være rask efter at spise, så må det være 1 minus den sandsynlighed, giver dig sandsynlighed for at blive det er med på. Ja. Hvad var det, du kaldte tretallet? Tretallet, det er jo din dosis, det er din eksponering. Det var dosisen, ja. Ja, godt. Det er din eksponering, og den har vi fra vores eksponeringsvurdering. Ja. Så den henter vi derfra. Og så henter vi vores R-værdi og vores dosis-responsfunktion, den henter vi fra farekarakterisering. Så bringer vi de to sammen, så får vi estimeret sandsynligheden for at blive syg, hvis jeg spiser produktet. Og det er det, vi vil i vores risikovurdering. Ja. Okay. Er vi så færdige? Eller er der noget, vi ikke rigtig har taget med i vores beregning endnu? Portionen, eller? Ja, i vores Excel-regner. Vi har jo arbejdet herovre på... Det her var jo, hvis man bliver eksponeret.
Sandsynligheden for at blive syg, hvis man bliver eksponeret. Ikke? Bliver vi altid eksponeret? Nej. Hvor tit bliver vi eksponeret i vores model? 24% af gangene. 24%. Det er rigtigt, ikke? Så det vi har gjort indtil nu, det er faktisk, vi har faktisk beregnet sandsynligheden for at blive syg, givet det er kontamineret, ikke? Givet den er kontamineret, så var sandsynligheden 6% for at blive syg. Okay? Vi har 62,5 CFU i den portion der. Hvis der er der, så er det 6% sandsynligt at blive syg. Okay? Nu skal vi op og spise en tilfældig. Vi er jo interesseret af sandsynligt for at blive syg, hvis vi spiser en tilfældig portion. Hvis den ikke er kontamineret. Hvor tit er den ikke kontamineret? Det er 1 minus 0,24. Ja, det er 0,76. Ja. Nej. Bliver vi syge her? Hvis der ikke er noget salmonella, bliver vi syge? Nej. Nej, så er vi glade. Nej. Hvad med herovre? Hvad er sandsynligheden for, at vi spiser en kontamineret portion? 24%. 24%. Ja, rigtigt. 24%. Så hvis vi nu spiser en tilfældig portion, så ved vi faktisk ikke, om den er kontamineret eller ej. Så hvis jeg spiser en tilfældig portion, hvad er sandsynligheden for, at jeg bliver syg? Hvad 6% af de 24. Ja, kan du sige det lidt mere probert? Hvad regner du? Det er rigtigt nok, det du siger. Vil du have et tal? Jeg vil have, at du siger funktionen. Hvad skal jeg skrive her? Det er 6%, ikke? Og hvad skal jeg skrive? Divideret gange. Hvad skal jeg skrive? Gange Ja, hvad? 0,24. Rigtigt. Ja. Først skal vi gå dertil, og så skal vi gå derfra dertil. Der er jo faktisk, hvad er sandsynligheden for at ikke blive syg, hvis vi spiser en kontamineret servering? 94%. Ja, det er rigtigt, ikke? Så de fleste gange bliver vi ikke syge. Trods alt, ikke? Men det er rigtigt nok, hvis vi spiser en tilfældig serveret portion, så skal den først være kontamineret, det er 0,24%, og så ganger den sandsynligheden der. Det skriver vi ind i vores regneark. Nu vil jeg skrive sådan her. Tilfældig portion. Den er jo lige med den der 0,24% gange den der. Så vil det hænge med. Så det er vores endelige svar. Så hvis du spiser en tilfældig portion af den her fødevare, vi har beskrevet i den her model, under de betingelser, vi har taget med i modellen, så er sandsynligheden for at blive syg 1,5%. Og det er faktisk det, vi inser af. Så har vi den ene dimension i risikoen. Så skal man beskrive den der sygdom lidt mere nøjagtigt. Hvad er det for noget sygdom, vi taler om? Og det henter man så for sin dosis respons. Hvad er det for noget respons, de har beskrevet til den model, vi arbejder med? Er det død? Er det mavepine? Er det diarré? Er det organskader? Eller hvad er det nu? Okay? Så beskriver man, hvilken konsekvens det er. Så har man et udtryk for risiko. Med sandsynlighed og hvilken konsekvens det er. Det så du meget enkelt, du, ikke?
Jo. Ja. Lægger du det her Excel-ark op? Jeg sender, på jeg pynter aften? lidt på det og gør lidt tydeligere før, så sender jeg Tine. Så lægger Nå, jeg det op. er godt. Det er godt. Men det der siger, det er jo bare det er jo et undervisningseksempel, hvad jeg har konstrueret nu. Når I skal sidde med jeres ting, så er det jo ikke sådan, at I bare skal copy-paste det her. Nej. Det vigtige besked her er jo, at I håndterer prævalens og koncentration hver for sig. At I deler jeres proceslinje op i små bidder. Overvej, hvad er det for nogle vigtige ting, der sker i hver enkelt procestrin. Er det vækst? Er det inaktivering? Skal vi nå af? Hvad skal vi vores produkt? Og så videre. Og så finder ni en dosis respons. Hvad er det for nogle reaktion, vi kan få på den her eksponering, og bringer det sammen? Okay. Så processen er den samme, altså tilgangen er den samme. Man deler sin proceslinje op i mange små bidder, hvor man beskriver, hvad der sker. Og det kan ske noget på koncentration, det kan ske noget på prævalens. De kan hurtigt blive ret komplicerede, de her modeller. Og det skal de være, hvis man skal efterligne virkeligheden så godt som muligt. Altså Håkan, gør man det her så med mange forskellige patogener? Eller udvælger man dem, som er mest sandsynlige vil give sygdom i produktet? Ja, hvad tror du? Altså jeg tror, at man prøver at holde det lidt simpelt, ikke? Og så laver man prøver på de patogener, som man forventer, altså i svinekød, Yersinia, Salmonella. Ja, vi fokuserer altid på de bakterier, som er hyppigst forekommer, altså, hvor det giver problemer. Ikke? Jo. Men det her modeller her, det er jo ikke sådan, at det har noget med prøveudtagning at gøre. Tit er det jo sådan, når vi arbejder fødevarer, du kan tage ufattelig mange prøver, og du finder ikke noget. Og det er jo virkeligheden, at tit, når vi har kontamineret fødevarer, så er jo forekomsten, prævalensen meget, meget lav. Og hvis den er til stede, så er koncentrationen meget lav. Okay? Det betyder så også, at risikoen er lav, ikke? Men det betyder ikke, at den ikke er der. Vi bruger jo modeller tit til at styrke beslutninger. For eksempel kan der ligge nogle spørgsmål fra myndigheder, som spørger, er der noget, vi skal være opmærksomme på med Campylobacter i slagtekyllinger? Hvad kan vi gøre? Hvilken effekt vil forskellige tiltag have i produktionen? Skal vi arbejde i primærproduktionen? Skal vi arbejde på slagteriet? Skal vi have en anden proces? Nej, det er typisk det der. Skal vi arbejde i primærproduktionen eller på slagteriet? Skal vi lave en kampagne for privatpersoner, hvilket man gør hvert år, hvordan vi skal håndtere kylling i køkken? Og så kan man få en fornemmelse i de her modeller, hvilken effekt vil det have? Så modellerne skal bruges til at understøtte beslutninger. Hvis der ikke er nogen beslutning, der skal tages, så skal man heller ikke lave modeller. Derfor prøv at svare på nogle spørgsmål. Du laver jo ikke en risikovurdering hver gang du skal lave en, hver gang du har en lille ting i din produktion. Det er jo noget, man typisk gør overordnet i sin produktionskæde af sine fødevarer. Ikke? Selve håndteringen af tingene bagefter, det sker jo typisk med HACCP-programmer. Har I faldet af, eller er I bare helt mundlam, eller? Fuldstændig mundlam. I tænker. Fuldstændig. Det var en større mundfuld. Det var en stor portion. Jamen, det er det. Ja. Det er meget eksponering her. Men det er også det, der skal til, for vi skal lære noget. Jeg sidder og tænker på, det er jo meget forskelligt for, hvad vi sådan i vores daglige drift, i hvert fald da jeg var ude i produktionen på mejerierne, der havde vi jo nogen, der havde lavet noget modulering på, hvordan skal man varmebehandle mælken. Og så var det ligesom den, der var der. Så var vi jo ikke ude at lave den slags ting her i vores risikovurdering. Det gør du sjældent. Du gør det sjældent. Det er typisk laver du det her store modeller, som jeg har lige. Det er en meget minimodel, men den inkluderer en hel produktionskæde. Store modeller, som inkluderer hele produktionskæden plus konsumenter osv. bliver ikke lavet så tit. Det bliver det ikke. Men mange af de beslutninger, der bliver taget omkring lovgivning, omkring hvilke krav, der bliver stillet på produktionen, er baseret på resultater fra risikovurdering.
de der grænseværdier, I arbejder typisk for, ud fra i produktionslinjerne, hvor tror I, de kommer fra? Tror I bare, de falder ned fra himlen, eller hvad? Det er der nogle af dem, der gør. Dem prøver vi at lave om på. Ja, og hvordan skal du få lavet den om? Det er rigtig godt. Hvordan så laver vi, så forsøger vi at lave et videnskabeligt arbejde på, for at få et datagrundlag, der kan bevidne. Ja, hvordan kunne du vise, at du kunne ændre den grænse, hvor det jo alligevel ikke havde så stor betydning? Hvad kunne du gøre? Jeg tænker, altså konkret så med et eksempel på animalske biprodukter fra centrifugeskud fra mælkeproces, rensning af mælk, hvor man skal varmebehandle ved en af to angivende temperatur- og tidskombinationer, den ekvivalent metode, og det har intet med virkeligheden at gøre, vel? Ja, men så siger du det, men det er der nogen, der har besluttet, I skal. Ja, og så er vi jo nødt til at efterleve det, indtil vi kan få det. Ja, men du kunne jo også rejse spørgsmål, eller komme, hvad kunne du gøre, hvis du mener det er forkert? Det kan jeg altid mene. Du kan mene lige, hvad du vil. Men hvis du skal overbevise nogen anden, så kan du ikke bare sige til dem, du har fejl. Ja, nej. Så er vi ude og lave, vi sidder og afsøger, hvad vil være relevant at analysere for, og så skal vi have et datagrundlag for det. Vi har så ikke beregnet det endnu, men det kan jeg jo da. Nej, men du kunne jo faktisk skrue det hele sammen i en model eller det her. Ja. Og vise, hvad sker der, hvis vi fjerner den her. Nu var det 2 pasteuriseringsstrin, ikke? Jo, en af 2 temperatur- og tidskombinationer. Ja, så kunne du jo faktisk lave en model, hvor du har den procestrin med, og så kunne du starte at variere her, og så kunne du vise i sidste ende, så betyder det ikke noget for risikoen for konsumenten. Så mangler bare lige forbevist EU-kommissionen. Det er ikke så svært. Jamen altså, det eneste du kan gøre, er jo fremlægge den viden, der er. Hvis du besidder den viden, som du påstår, du har lige nu, så du er meget klogere end alle andre, så må du putte den viden ned på en model, hvor du kan vise, at med den her viden, vi har inden for området, så vil det faktisk ikke betyde noget. Og der vil sådan her modeller være ekstremt kraftfulde. For der kan du sætte, der bliver meget objektivt. Så lang tid du bare mener noget, så er det meget svært at overbevise kommissionen. Jeg har givet dig fuldstændig ret. Ikke? Men hvis du kan putte ned en model, så kan du vise, hvad det betyder rent objektivt. Yes, det skal i hvert fald forsøges. Og det er tit, jeg har siddet med en anden ting over for EU-kommissionen, hvor vi kigger på noget anden prøveudtagning. Og det i sidste ende, så kommer det an på at kunne putte ned noget tal, lave en model, der viser, hvilken betydning har forskellige beslutninger. Det vil være det bedste beslutningsgrundlag. En beslutningstager vil ellers aldrig turde ændre en beslutning. Nej, der skal noget bag. Ja, det skal der. Og det er beslutningsstøtte, de her modeller kan bruges til. Det er det. Og det giver også en dejlig mulighed for beslutningstagerne at skylde fra sig, hvis det går galt. Så vi kan bare sige, jamen det viser så risikovurderingen, ikke? Så det har en dobbelt effekt. Og det bruger de gladeligt. Det gør det. Ja. Jeg synes, det er nogle gode tanker, spørgsmål, der kommer nu. For det er meget vigtigt at tænke over, hvad kan det bruges til? Okay? Prædiktiv modellering, som nogle af jer har haft, det er jo lidt det samme. Man prøver at forudsige, hvad sker der, hvis vi ændrer på nogle produktionsparametre. Er der andre tanker omkring det her nu? Ja, bare kom. Jeg ruster bare. Jeg sagde, det var spændende. Ja. Så. Tina, har du noget, du kan tilføje her, som du vil binde op på? Nej, det tror jeg egentlig ikke. Altså, jeg tror, det giver et meget godt grundlag for anden samling, og det vi skal i gang med der i virkeligheden. Nu kan I gå hjem og studere det lidt igen til næste gang vi mødes. Så bliver der lidt mere øvelse. Ja. Det I kan gøre nu, jeg ved godt, det er en mundfuld, det her, og bare smække et Excel-regneark ud på jer. Det I skal tænke over nu, det er, når jeg arbejder med jeres ting, hvor er I i processen? Er I i eksponeringsvurdering? Er I over i farekarakterisering? Er I i risikokarakterisering? Så I hele tiden ved, hvor I bevæger hen. Det er utroligt vigtigt, at man ikke bare forvirrer sig ud i noget. Risikovurdering er en lille opskrift til, hvordan man kan gribe problemstillingerne.
De risikovurderinger, Tine og jeg tit laver sammen, det er jo ikke sådan, at vi slavisk følger et eller andet opskrift. Men vi har det i baghovedet. Vi tænker meget af det her, hvor er vi hen? Er vi i koncentration? Er vi i prævalens? Hvor er vi i proceslinjen og så videre? Det giver os en god ramme at arbejde i. Og det gør det også muligt at kommunikere på en fornuftig måde over til myndigheder typisk. For de ved, hvad de får for nogle produkt. De ved rammen på det, de ved strukturen i det. Og det gør det meget nemt at kommunicere. Så det er som fællessprog, så at sige. Ikke? Man kunne gøre det på mange andre måder, men det nytter ikke noget, hvis man opfinder en ny ting hver gang. Det bliver lidt for kompliceret. Så. Jeg tænker, Håkon, det er fint, hvis du deler den med, fordi jeg kan i hvert fald ikke på en lille bærbar skærm dele op i 3 skærmbilleder og følge med i og få lavet et Excel-regneark. Så hurtigt går det altså ikke herude. Nej. Så det er fint at følge med i det, og så få den, og så sidde og tykke lidt. Ja, du får videoen, så kan du sidde og høre den 10 gange. Jeg kan sidde og hygge mig der. Ja. Så, hvor mange af jer sidder i myndighederne? Er der nogen, som sidder i Fødevarestyrelsen? Ja. Hvor meget tænker I, hvor sidder du over? Sidder du tæt på nogle beslutninger, eller hvad er det, du laver derude? Jeg udfører kontrol. Ja. Men de kontrolforanstaltninger, det er meget, at de følger sine hazardplaner og så videre, ikke? Jo, blandt andet. Og det er jo management, ikke? Men grundlaget for de hazardplaner og hele ideen med det kommer fra de her risikovurderinger. Altså, hvad er det for nogle kontrolforanstaltninger, man skal have? Hvordan beskytter vi konsumenten bedst muligt? Og det er også formålet med en hazardplan. Hazardplan er jo ikke til at overholde et eller andet grænseværdi. Hazardplan er jo faktisk for at beskytte konsumenten. Jeg synes, når vi har gennemgået det her, egentlig også når man har læst kompendiet, så er jeg sådan blevet lidt i tvivl i forhold til det første step omkring identifikation af farerne, og egentlig også forskellen for det i forhold til hazardplan. Jeg tror, I kom ind på det i en video, og er stadigvæk sådan lidt svært ved at forstå det, fordi vi ser jo aldrig de risikovurderinger der i nogle virksomheder. Nej. Det har de jo ikke langt hen ad vejen ikke mandskabet til. Nej, det har de. Fødevarestyrelsen har jo et lille online hjælp. De har en lille risikovurdering, man klikker af, hvis man starter en ny virksomhed. Ja. Men det kan du kalde, hvad du vil. Men det er en guidelines på en eller anden måde. Ja. Du har fuldstændig ret i, at der ikke er nogen klar skillelinje mellem risikovurdering og hazard. Specielt hazard-analysen er meget hen den samme. Det er det. CCP'en, altså den kritiske kontrolpunkt, hvordan man følger op på den, dokumenterer og håndterer problemer, når det kommer. Det er meget management. Det er meget konkret håndtering af et problem. Men hazard-analysen er langt hen ad vejen meget ens med risikovurdering. Og når vi snakker om mikroorganismer, så ved vi mange gange, hvilke typer af mikroorganismer er typisk et problem med det her fødevare. Som der også blev nævnt tidligere. Ikke? Hvis vi arbejder med svinekød, ved vi, hvad vi skal fokusere på. Oksekød ved vi, mælk ved vi, og så videre. Den skulle også gerne afspejle til lovgivning. Ja, det gør det. Vi har jo da i hvert fald fået salmonella skrevet ud i 2006 på ost. Ja, men det er jo for, at man har vist, at det ikke er et problem. Ikke? Men så er det også dagen med vigtigt at administrere, at det ikke er et problem. Ikke? Så det er jo, lovgivningen er ikke til for at irritere. Det ved jeg sikkert. Så det er ikke for at beskytte konsumenten. Så. Men meget af de lovgivningsprocesser, der ligger, er baseret på risikovurdering, hvor man laver nogle vurderinger over, hvad vil en lovgivning inden for det her område betyde for risikoen for konsumenten. Og vi er nødt til altid drive det frem til konsumenten. Det er det, der er, hvad kan man sige, når vi snakker om fødevarer, det er endpointen. Og Tino og jeg, vi har siddet og lavet mange vurderinger efter om prøveprogrammer i forskellige produktioner. Og i sidste ende, så konkluderer vi jo altid på konsumentens sikkerhed. Vi siger jo ikke, at det er særlig interessant at vide, hvor meget man detekterer og ikke detekterer. Det interessante er, hvad betyder det for konsumenten? Og det skal man huske på i det her risikovurdering.
Andre tanker og refleksioner over det, og hørt, hvordan det spiller ind i jeres daglige dag? Jeg kan lige knytte en kommentar, fordi det er jo fuldstændig rigtigt, altså der er jo ikke mange virksomheder, der laver den her form for risikovurderinger, men det er jo så også nogle gange på grund af, at der er manglende ekspertise derude i virkeligheden, og det er jo egentlig EFSA og EU-kommissionen vil jo rigtig gerne have, at der er flere, der bliver efteruddannet i det her, og jo er faktisk også i gang med at lave en form for efteruddannelse omkring det, så netop at folk, også folk, der sidder i myndigheder, men at de får den her viden, så de faktisk kan lave de her typer af risikovurderinger, fordi HACCP og HACCP-planer er rigtig godt, men som Håkan siger, de siger jo ikke noget om sikkerheden for konsumenten, ikke umiddelbart i hvert fald. Så de kan jo måske nok sige noget om et produkt på et eller andet givet tidspunkt i en proces, men så siger de så heller ikke så meget mere. Så hvis man vil have et værktøj, hvor man efterfølgende skal kunne sige noget om, hvad skal man sige, konsumentens sikkerhed, og som man måske også kan bruge til, og det tror jeg er det vigtigste måde at bruge en risikovurdering på, at gå ind og sige, hvis man så laver typer af interventioner, hvad er effekten så? Hvad kan man så forvente effekten er af det? Så man ligesom sammenligner forskellige scenarier, som vi også har talt om før. Ja, du kan bare køre. Sådan en intervention, det kunne for eksempel være, at man på emballagen skriver, at produktet skal opbevares ved maks 5 grader. Eller? Ja, det kunne man jo godt sige, at det var en intervention. Så skal man jo selvfølgelig have en eller anden idé om, hvad er compliance så? Ikke? Hvor mange vil så opfylde det, for at få en idé om. Fordi problemet er lidt nogle gange, at man ligesom altid antager, at alle folk opfører sig, som de skal. Hvis alle folk opfører sig, som de skulle, så vil der var mange ting i verden, inklusiv fødevaresikkerhed, der vil se meget bedre ud. Problemet er bare, at der er altid nogen, der ikke opfører sig som foreskrevet. Og det er jo der, vi får problemerne. Også når vi ser fødevarebårne udbrud, når vi ser folk, der bliver syge af fødevarer, er det jo typisk, fordi der er sket en brist et eller andet sted. Og det er jo de der brister, vi også gerne vil modellere. Vi vil jo gerne finde ud af, hvor tit sker det. For hvis der er en myndighed for eksempel, så vil jeg sige, det er simpelthen uacceptabelt. Det sker for tit det her. Vi må gøre noget, så det ikke sker lige så tit. Fordi man kan ikke eliminere det fuldstændigt. Der er altid nogen, der vil opføre sig som idioter. Der er altid et sted, det vil gå galt. Men man må bare prøve at få det begrænset så meget som muligt. Ja, på talen om det der. Man kan altid bare læse det hele over på konsumenten og sige, at vi skal opvarme jeres kylling og nøje køkkenhygiejnen. Ikke? Mm. Og hvis det var rigtigt, hvis alle gjorde det, så var der ikke nogen campylobacter-problem for kylling. Nej. Og mærkeligt nok er der mange, som bliver syge alligevel. Ikke? Ja. Og man kan ikke bare overlægge alt ansvar over på konsumenten. Det fungerer jo ikke. Det er jo tydeligt. Må jeg spørge om noget? Ja da. Det jeg ligesom synes gør det svært ved at lave sådan nogle modeller her, hvor jeg måske nogle gange går lidt kold på det, det er det der med at estimere, hvor mange CFU per gram, der ligesom måtte være. Altså, det at finde det tal, synes jeg er så svært, at det kan være lidt svært at komme videre med sådan en modellering. Du har fuldstændig ret. De tal er overraskende svære at finde. De er faktisk overraskende, hvor sjældent vi har gode tal på koncentrationer. Mm. Ja. Vi ved ret ofte, hvor høj prævalensen er. Men når vi kommer ned på koncentrationer, så er det meget svært. Og det man gør typisk i de her modeller, at man gør et best guess. Hvad tror vi? Hvad er det mest sandsynlige, vi tror? Ja. Og så starter man arbejde med det. Efterfølgende kommer I til, så kan man tage noget usikkerhed, nogle variationer med i koncentrationen. Hvad kan det variere mellem? For det gør det jo i virkeligheden, så varierer det jo hele tiden. Det er det. Og det kan man arbejde i sine modeller. Men du har fuldstændig ret, at de her koncentrationer er meget, meget svære at finde. Du kan finde vi snakkede nemlig med Fødevarestyrelsen på et tidspunkt i forhold til de her prædiktioner. Og der foreslog de, at man ligesom tog udgangspunkt i sine analyseresultater. Og det kan man jo også godt, men det giver jo igen ikke sådan det er jo bare
lidt tilfældigt. Det er jo så de prøver, man så nogle gange måtte have taget. De giver nogle tal, men er det så det repræsentative for, hvordan produktionen generelt ser ud og sådan noget. Så vi er lidt endt med at bruge de tal til at modellere, men jeg aner ikke om... Hvad bruger du så for noget tal? Jamen, så er det jo, hvis vi for eksempel har modelleret på listeria, jamen, og vi ikke har haft fundet noget i vores produkter, jamen, så tager vi jo så udgangspunkt i den best case, at jeg kan ikke huske, så sætter vi et eller andet 4 CFU per gram ind, eller sådan noget svarende til under 25, jeg kan ikke helt lige huske. Under detektionsgrænsen, ja, nemlig. Og så er det der er budet, men det er jo bare altså med baggrund i, at alt er som det skal være, men der bliver jeg jo så tit utilpas omkring det der med, hvis der så bare er en, eller hvis der er noget i produktet, så holder det jo slet ikke. Men ja, jeg synes det er lidt forvirrende det der med. Det er rigtig svært at finde de der startkoncentrationer. Ja. Og du har fuldstændig ret, at det vil have en kæmpe betydning i det tilfælde, den antagelse, I gør, ikke? Ja. Det afhænger jo meget, hvordan de prøver, I har udtaget. Ja. Hvor i proceslinjen det er udtaget. Det er meget vigtigt. Hvorhen har I taget det? Ja. Ja, for eksempel på listeria vil det jo altid være et slutprodukt, men jo inden at forbrugeren eventuelt måtte varmebehandle det. Mm. Men altså det man kan sige, hvis jeg lige må sige noget, nu ved jeg godt, jeg springer lidt i det, fordi det bliver nok, det er jo også noget, vi kommer til at snakke om mere næste gang, næste samling. Men man kan sige, at i det tilfælde der er det klart, at der har I jo en eller anden fordeling af de her listeria-bakterier, der åbenbart alle sammen ligger under detektionsgrænsen, og det er jo super fint. Men hvis man nu kan så faktisk beskrive det ved en fordeling, ved en teoretisk fordeling, som kunne måske være en log-normal fordeling, så vil du jo faktisk så i tilfælde, når du så trækker for den fordeling, få nogle af de her indimellem, sjældent, men indimellem, så vil du få nogle af de her høje resultater, som du måske nok også vil forvente i virkeligheden vil komme indimellem, fordi der er et eller andet, der er gået galt. Så det er en måde at ligesom håndtere det på, ved at bruge sådan nogle sandsynlighedsfordelinger, og vi bruger dem jo netop, fordi vi er usikre, dels fordi der er noget variation i vores data, men også fordi vi er usikre på de data, vi har. Det giver god mening. Ja, så det er jo ikke fordi vores resultater bliver hverken sikre eller bedre. Jo, de bliver jo faktisk bedre, fordi de netop udtrykker vores usikkerhed. Men det er jo så også hele pointen. Og det er nok, ja, hvis ikke I tager andet med fra det her, så er det i hvert fald, at risikovurdering er super meget for os at, understrege den usikkerhed, der måtte være i vores vurdering. Og det er jo derfor, vi laver en vurdering. Det er jo fordi, vi er usikre. Hvis vi vidste det, så behøvede vi jo ikke at lave vurderingen. Ja, det giver god mening. Ja. Der bliver jo taget en del prøver. Og når vi snakker om kontaminering i fødevarer, det meste er jo faktisk frit fra kontaminering. Du skal tage ret mange, i nogle produkter skal du tage ufattelig mange prøver, for at kunne finde de patogener, du indtager af. De er der i et vist omfang. Det er bare meget usandsynligt, at du lige får samlet, lige for den der salathud, lige hvor i kulien sidder. Jeg kan give et eksempel. Det var, at da vi startede salmonella-overvågningen i æg, inden vi gik i gang med at undersøge hønerne, så undersøgte vi jo nogle æg. Og vi fandt jo stort set ingen salmonella-kontaminerede æg. Altså det var jo sådan en ud af en million. Så var der en overskrift i avisen et par dage efter, hvor jeg var blevet interviewet, hvor der så stod 1 million æg smittet. Jeg tænker, hvad? 1 million æg smittet? Det er jo alt for højt, hvor jeg lige lavede regnstykker og tænker, nej, det er det jo ikke. For når vi spiser over 1 milliard æg om året, så var det lige pludselig 1 million æg om året, der var kontamineret med den prævalens, vi havde. Så man skal også lige tænke på, at nogle gange så er mængden af fødevarer, der bliver spist, jo kolossalt stor. Så selv en mega lille prævalens og en mega lille forekomst vil faktisk kunne give udslag i noget, og det ser vi jo også. Altså vi har jo både salmonella-infektioner og campylobacter-infektioner og yersinia og whatever. Og det er jo af folk, der spiser nogle ting, selvom vi faktisk er rigtig svært ved at finde det i fødevarene. Og det er der, de her modeller kan gøre godt. Ja. At hvis du bare baserer hele din, hvad kan man sige, vurdering af sikkerhed på nogle prøver i slutdelen af din produktion, eller i startdelen. Hvis du tager 5 prøver, altså du vil ikke finde noget.
Men konklusionen der, at det er så sikkert, den er godt nok meget usikker. Ikke? Så det er der, må tage 5 prøver og alle sige, det er mikrobiologiske kriterier er hængt op på, at man tager 5 prøver. Ja. Og ikke kan man jo godt stille spørgsmålstegn. Ja. Det er vel et økonomisk spørgsmål. Det er det jo. Det er, hvor mange fingre du har, jeg kan ikke til med. Ja. Men der er også et spørgsmål, hvordan tager man prøverne? Hvorhen i proceslinjen? Hvor hyppigt tager man dem efter hinanden samme dag, eller spreder man dem ud? Der er en masse ting, man skal optimere på, når man tager det her prøve. Ja, altså, find noget med 5 prøver. Den er meget lille, når vi snakker om fødevarer, for forekomsten er relativt lav. Jeg ynder også det der eksempel med foder, de lavede stik, eller det gør de jo stadigvæk ikke, laver stikprøvekontrol af svine og kvægfoder for salmonella. Det er når de kommer ind. Jeg ved ikke, om der er nogen af jer, der har set de der containerskib, der kommer ind med foder fra Sydamerika. Der er jo millioner af ton af foder på de her. Altså, det er sådan, hvis man kigger ned i lastrummet på sådan en, og der står en mand dernede og fejrer, så kan du kun lige skimte ham, ikke? Så stort er skibet. Altså, det er virkelig, virkelig store skib, ikke? Der går de ud og tager 10 spikes af det der foder. Og så erklærer de det. Ja, og det bedste af det hele, det er, at de så, hvis de finder 5 eller flere, så er det højkontamineret, og hvis de finder under 5, så er det lavkontamineret. Men altså, jeg mener, det er der, vi er nogle gange, og som, når man sidder med den viden, som vi sidder med, så sidder man jo lidt og tænker, det giver jo simpelthen ingen mening whatsoever. Fordi hvis du går ud og tager 10 spikes af sådan noget der, og du rent faktisk finder noget, så kan du være ret sikker på, at der er temmelig meget faktisk. Selvom du også kun finder en positiv prøve. Men det er jo en politisk beslutning. Fordi man kunne ikke håndtere det, ved at sige, at hvis bare man fandt noget, så var hele partiet smittet. Så man blev nødt til at lave, nej, vi kan kun håndtere, hvis vi siger, det er over 5 prøver, der er positive. Så ja, så der ligger noget management der også. Men det er jo ikke noget, vi normalt beskæftiger os med. Men det ved jeg, at i virksomheder sidder man jo tit både med ansvaret for vurderingen og for at lave management også bagefter. Yes. Yeah. Er der mere til det her? Nej. Så tænker jeg lidt, fordi klokken også vil være mange, så jeg tænker lidt, at først så vil jeg faktisk lige vise resultatet af den der lille øvelse, vi lavede med, hvor I skulle vurdere jeres egen, hvor gode I var til at vurdere jeres egen usikkerheder på forskellige spørgsmål. Og når jeg så har vist den, så tænker jeg at smide jer ud i grupperne igen, og så kunne jeg arbejde resten af eftermiddagen i grupperne på den opgave, vi startede før frokost, og så gennemgår vi den torsdag morgen som noget af det første. Fordi det bliver lidt for forjaget at skulle gøre det i dag, tror jeg. Så bruger vi lige en halv time på det torsdag morgen, inden vi går i gang med at lave og diskutere grupper og rapporter. Lyder det som en plan? Yes. Ja. Til at høre, hvor lang Nilen er. Ja, hvor lang er Nilen? Jeg deler lige min screen her, og så kan I jo se resultaterne, og det er altid en lille smule sjovt, de resultater, der kommer op. Det er det. Og skal jeg lige se. Nu er jeg lidt i tvivl om, hvad for en... Kan I se min screen? Hvor meget... Det kan I godt, ikke? Ja, det kan vi godt se. Godt. Ja, altså den skal jo læses sådan. Nu har jeg har anonymiseret det, så vi hænger ikke nogen ud her. Så I har hvert et tal. Der er 16 studerende. Og den lille blå bar, det er jeres 2,5%. Og så den orange er jeres most likely value, 50% percentilen. Og så 97,5, det er altså den grå. Og den korrekte værdi, det er så den, der ligger her. Og for Nilen, der var det vist nok 6.650 meter, mener jeg, der var. Så lige omkring her. Og hvis I vil være sikre på, at det ligger det rigtige sted, så skal I bare kigge på individ nummer 9. Jeg siger ikke, hvem individ nummer 9 er, men individ nummer 9 var fantastisk dygtig. Man kunne faktisk tro, at hun havde snydt lidt, eller han havde snydt lidt, men lad nu det ligge. Men nummer 9 var spot on på den orange med de 50 hele tiden.
Og så kan I så se, at der er også nogen, der ikke har været super gode, som har ligget temmelig langt under på alle 3 parametre. Så er der nogen, der har været meget usikre, for eksempel person nummer 6, men har jo faktisk også været klar over sin egen usikkerhed, så har givet et mega stort interval og har jo derfor ramt. Ikke? Så her har vi en lav præcision, men vi er faktisk sådan relativt akkurate. Ikke? Hvorimod, og nummer 9 har vi jo en typisk både høj præcision og høj akkuratesse. Så har vi en her, hvad vil I kalde den? Nummer 13. Eller nummer 3, for den sags skyld, hvis vi skal bruge termerne med præcision og akkurathed. Lav. Ja, eller i hvert fald måske lav akkurathed, men måske høj præcision, ikke? Fordi der er jo ikke så stort et spænd på, vel? Nej. Ja. En af dem, vi ikke bryder os om, er det ikke sådan? Jo, ja, dem det er vil vi farlige, ikke have. De er dårlige, det er dårlige eksperter for nu at skære det ud. Dem vil vi ikke have, fordi at de fucker vores resultater op, ikke? Fordi at vi tror, de tror, at de er meget, de tror, de ved en hel masse, de ved ikke en skid. For nu at sige det mildt. Nej, så ja. Så hvis lige kan vi jo hurtigt scrolle de andre igennem. Det er så, hvor højt Burj Khalifa er. Og igen, hvis I kigger på nummer 9, frygtelig præcis her. Og så er der igen nummer 7, som er ret. Det var vist nummer 6 før faktisk. Men nummer 7 er egentlig ret bred i sin vurdering, men præsterer alligevel at skyde forbi målet, ikke? Er vi ude i 5.000 meter der, eller hvad? Nej, 825. Det er 828 meter, faktisk. 828 meter er det. Og nummer 7? Ja, nummer 7 mener simpelthen, at det er op til 5.000 meter, hvilket i sig selv er lidt en bedrift at bygge et tårn til 5.000. Men altså, okay. Det er beskærende jo. Ja. Noget af den ur. Ja, men ja, så meget sjovt. Og den næste, undskyld, den skiftede allerede. Det var så, hvornår dinoerne de uddøde. Den er lidt svær på grund af alle de her mange millioner år, og jeg tror, der var nogle af jer, der havde fået skrevet lidt forkert, så jeg gik faktisk ind og ændrede lidt af tallene, for ellers blev det meget mærkeligt at se på. Fordi jeg tror, der var nogle af jer, der mente millioner og bare havde skrevet tallene sådan som 20 for 20 millioner osv. Ikke desto mindre er der også ret meget spredt fægtning over feltet her. Igen nummer 9, duksen i klassen. Nummer 4, 1 og 2 også rigtig gode. Men så er der også sådan en, nummer 3 og 6 er jo virkelig langt fra målet. De har skudt, altså det er jo simpelthen så få år, at det slet ikke er med på lystavlen. Der var faktisk nogen, der var nede på omkring 200 år, hvilket vil sige, at så har der jo levet dinosaurer efter den franske revolution for eksempel. Det er måske knap så. Men jeg tænker, det kan også have været en slåfejl. Ja. Så er der antallet af Campylobacter-infektioner. Der var også der var flere, der lå lige omkring det rigtige resultat, som er på 5.389, tror jeg det er. Lige omkring der i hvert fald. Og den, der gør, at det hele kommer til at se en lille smule forplumret ud, det er, at der er en, der simpelthen var helt oppe at have 100.000 rapporterede tilfælde. Så mange har vi trods alt ikke i Danmark. Men der er igen også nogen, der ligger meget lavere end det oprindelige. Og den sidste, det var så antallet af slagtekyllinger slagtet i Danmark. Det var der virkelig ikke nogen, der havde. Der var mange, der ikke havde styr på. Det er jo heller ikke et super nemt spørgsmål, hvis ikke lige man ved det. Det er lige omkring 100 millioner, har det ikke så været stigt? Ja, lige omkring 100 125 millioner. Ja, 120 eller noget af den dur. Jeg kan godt give jer det rigtige resultat på landet. Det har jeg jo stående derinde på. Jeg har nogle kollega-nørder, der sidder og laver statistik. Ja, men det er lige der omkring, ja. Og der var nummer 9, og jeg tror, at nummer 9 har læst forkert her, fordi at tallene var fuldstændig rigtige ned til decimaler. Det var bare opgjort vedkommende havde glemt at lægge og gange 1000 på. Så det var ikke i millioner, det var i 10.000, det stod i stedet for, eller i 100.000, det stod i stedet for. Men jeg er sikker på, at nummer 9 godt vidste, hvad det tallene var, fordi at, som sagt, det var meget præcist. Ja. Så det var øvelsen. Jeg håber, det giver jer en lille fornemmelse af også, at
når man bruger tal, som man, altså, eller data, som man tager fra litteraturen, rapporter, man spørger folk et eller andet, og bruger dem i en risikovurdering, hvor vigtigt det er at have den her usikkerhed med, når man ikke er sikker, og det er man sjældent. Så man kan være mere eller mindre sikkert, men man er som regel ikke fuldstændig stensikker, som vi også snakker om før. Og det er vigtigt at få afspejlet den der usikkerhed, og få lavet usikkerheden stor nok i virkeligheden. Yes. Så meget for det. Tine, så nogle tal her, vil de sådan, det kan jeg jo godt se, jeg kan også godt se, det er ikke mig, der er nummer 9, vil jeg lige sige. Jeg tror, jeg er nummer 11. De her tal, vil de altid ligge, men det kommer også an på, om det er sådan en normal fordeling af dataværdier. Om de sådan vil ligge jævnt. Nå, du tænker på, hvis man nu tog alle og lagde dem, og så hvordan de lå. Ja. I virkeligheden, altså hvis du tager, mit bedste bud vil være, at hvis man tager folk nok, lad os nu sige, at vi skal 1000 mennesker og spurgte dem om det samme spørgsmål, og så lavede en fordeling, så måske bare spurgte dem om the most likely value, og så hvor de lå henne. Så er mit bedste bud, at the most likely value vil være lige omkring den sande værdi, faktisk. Fordi det trods alt er noget, som nogen vil vide noget om. Men man kan jo ikke være sikker. Altså du kan jo ikke være sikker på, hvordan fordelingen er. I virkeligheden må man jo tage de data, man har, og så se, hvordan fordelingen er. Med de her data, der er samlet ind nu, der kan jeg godt sige med det samme. Jeg tror ikke, der er nogen teoretisk fordeling, der lige beskriver det. Ikke noget, jeg har tur på i hvert fald. Men jeg kan jo godt se, at jeg sad og kiggede på det og tænkte, hvad er det? Og så satte jeg jo, så smed jeg jo cirka halvdelen på hver side af mere 50%. Ja, men det er jo også, og det er jo tit det eksperter gør, ikke? Altså, så går de jo ind, og så siger de bare, så lægger vi 10-20 på den ene side, og 20 på den anden side. Men i virkeligheden vil der jo oftest, alt efter hvad der er, man taler om, så vil der jo ofte være mere grobund for at lægge en længere hale på, altså på noget, der er højere, end noget, der er lavere, alt efter hvad det er, man taler om. Men man kan jo, hvis du taler om bakterier, antal bakterier på et stykke kød, eller hvad det nu måtte være, koncentration af bakterier. Altså ja, den kan være 0, eller i hvert fald det vi kalder under detektionsgrænsen, og så er den, men den er som regel måske relativt lav. Men så er der også selvfølgelig nogle steder, altså i enkelte tilfælde, hvor den kan være virkelig høj. Ikke? Der er det jo det er så, ikke så meget usikkerheden, der er det mere variationen, vi beskriver. Men så gælder det jo om at have den der lange hale med på fordelingen, for ligesom at være sikker på, at man også tager højde for, jamen altså, der er en imellem, at vi har en virkelig høj koncentration. Så den vil ikke være normalt fordelt, men som vi snakker om før, den vil langt hen ad vejen være log normalt fordelt, en koncentration af bakterier. Yes. Godt. Jeg smider jer ud i grupperne. I har lige en halv times tid. Jeg kommer lige ud om 10 minutter, og så kommer jeg lige ind og besøger hver af jer, og så slutter vi egentlig for i dag, og så vi ses også i morgen, fordi jeg er lige med til at åbne Zoom og sådan noget, men ellers bliver det jo primært Max og hans kollega Anup, der tager sig kærligt af jer i morgen. Og så ses vi så igen torsdag. Godt. Og jeg stopper med at optage nu for i dag.